Og skal vi ikke komme i gang her? Ja, det er okay, så kan der komme krig i Danmark? Og hvorfor? Yes. Ja, jeg søger lige på det. Okay, der står krig i Danmark, usandsynligt, bla bla bla. Altså, jeg har kun fundet noget om krig i Syrien. Det er ikke. Islamisk State, FN, det er jo fucking hyggeligt. Islamisk State, FN. Syrien, fuck Syrien. Okay, så skal vi bare sige, at altså, der kommer ikke krig i Danmark. Der er ikke nogen grund til, at det skulle ske. Ja, Hvorfor skulle det? Ja, okay. det er jo ikke rigtig noget andet. Nej. Hey, åbn øjnene. Jeg sender et link til noget, der har noget at gøre med opgaven, okay? Ja, super. Hvorfor? Det er den første onsdag i maj, eller sådan? Det er oktober. Det er godt.